side. Nu så vores arvsund over i dag. Alle kald, alle kald, så har vi den første kejsertamarin hunden ude i det første træ. Har det fint nok derovre i træet. Der er det, det største overvindelse, det er bare lige at prøve at gå på rebet. Men nu har hun prøvet det, ved jeg ikke, 4-5 gange frem og tilbage.